Jeg skal spille koncert i aften inde i byen på Nationalmuseet. Så nu skal jeg ud på DR og hente et celeste, et stort klokkespil, brunt klokkespil og et orgel, som vi skal have med ind i forhallen på Nationalmuseet og spille musik med i aften. Jeg skal have min cykel, har mine ting, jeg glæder mig. Og så skal vi ind og se, hvordan det ser ud derinde. Vi ser frem til det hele. Familiefester, så har alle altid taget en klarinet eller en violin eller en harmonika eller sat sig til klaveret. Når vi er, altså det er sådan meget, alle spiller og synger, uanset om de kan finde ud af det eller ej. Så det er sådan meget, det er meget det, der binder min familie sammen. Og det er især min morfar, som sådan, han er pianist. Det var ham, der, det var ham, jeg spillede med først. Men det er, da jeg var sådan 5-6 år eller sådan noget. Så det har ligesom, ja, det startede meget sådan lejende. Altid bare spillet. Uden rigtig, jeg tog det ikke så seriøst i starten, jeg bare, det var sjovt. Så begyndte jeg at spille koncerter sådan noget, allerede da jeg var 10-11 år gammel eller sådan. Altså, før jeg skal spille, så plejer jeg at jeg har virkelig ikke nogen ritualer, fordi det plejer, altså når, især med den her slags koncerter, hvor det er min egen musik, og jeg går sådan, jeg plejer at gå ret meget op i, hvordan sådan det hele spænder af med lyd og lys, og måske også lidt for meget, eller sådan, jeg bliver sådan lidt perfektionistisk på alle fronter, også ligesom ud over musikken, så det kommer meget tit til at gå op i, og især her i dag har jeg også bare sådan gået ret meget ind i, hvad for noget lys, og hvordan skal det lejes, og hvor skal det lejes fra, og være ude og finde et særligt anlæg, og sørge for, at det er nogle særlige mennesker, der kommer med det der anlæg. Og, du ved. Så derfor kan det godt lidt gå op i sådan en praktik på dagen, og så står man der kvart i koncert, og skal sådan til at samle sig omkring til koncert og sådan noget. Så mit ønske er ligesom at få både rum og tid og musik til at smelte sammen. Jeg har et ret langt og godt forhold til jazzfestivalen. Eller jeg har spillet min første koncert på jazzfestivalen, da jeg var 14 faktisk. Til den der børne, der var sådan børnejazz i Kongens Have. Der havde jeg et band med min fætter, hvor vi spillede coverversioner af Brand New Heavies og Weather Report nummer og sådan noget. Og så har jeg spillet, så var jeg, har jeg faktisk været frivillig på festivalen som teenager. Altså, så har jeg spillet mange koncerter nogle år, og færre koncerter andre år. Og i år har jeg egentlig prøvet sådan, bare fordi at det er sådan en kaotisk festival, hvor der er så mange koncerter, og man kan hurtigt blive sådan lidt høvlet oven i hovedet af at skulle lave for meget. Så jeg har ligesom to koncerter i år, som jeg kan gå og forberede mig lidt til. Det føles meget godt. Det var også bare, at der gik i skole. Jeg lavede sange til min klasse i første klasse og sådan noget. Jeg har virkelig altid godt kunne lide at spille. For mennesker også. Jeg lyttede meget til, da jeg var lille, lyttede ret tidligt til altså mange, meget klavermusik af pianister. Thelonious Monk lyttede jeg til, der var ret lille. Bill Evans lyttede jeg til i mange år. Jeg har altid hørt meget klavermusik, også klaver jazz. Men det føles egentlig også som om, at det er noget, jeg sådan egentlig ikke rigtig tog stille. Det var ikke noget, jeg opsøgte, fordi det var jo ligesom bare i hjemmet. Og altså sådan, eller så begyndte jeg at undersøge selv og finde plader med de der pianister, jeg lyttede til. Og sådan noget. Men det var ligesom den musik, jeg blev tidligst præsenteret for. Så det der med at opsøge noget musik, det altså, jeg blev meget mere opsøgende, jo ældre jeg er blevet. Jeg fik sådan i fødselsdagsgave, der er jo ikke så gammel. Jeg fik Miles Davis-pladen der, Kind of Blue. Og så fik jeg Wu-Tang Forever. Og så fik jeg Queen's Greatest Hits. De tre plader der.
Og det var ligesom meget sigende for min, musiksmag. Den stak lidt i alle retninger på det tidspunkt. Men så spillede jeg jo bare rigtig meget klaver og brugte meget tid på det også. Jeg er ret spændt på jer. Eller jeg glæder mig rigtig meget til aften. Ja, også fordi nu er der den der ene koncert, jeg har i aften. Jeg har ikke fræset rundt hele dagen og spillet 5 koncerter. Så jeg har ligesom tid til at gå og tænke over det og glæde mig til at forestille mig, hvordan det ser ud. Forestille mig lyset og tiden på aftenen. Og så er det ret åbent, eller det er en ret åben måde at lave musik på, den vi. Når vi spiller sammen, og spiller sammen med Mads og Lars og Mike også. Så der er ligesom plads til at blive overrasket en hel masse. Overrasket selv. Så det glæder mig.